Oh, hi, Falcon. I did a scallop in skill school. So you're too bad. Oh, we are you coming to skill school? I just believe we shall know. Jeg har selv lavet skinnebensbeskytter ud af pap. Dem lavede jeg i går. Så jeg kom i gang med skilsene. Den her kalder jeg for lavbrugsfælde. Nej! Yeah! Endelig gjorde jeg det. Skal vi prøve at se, om jeg kan lave Ronaldinho? Nej! Så er jeg tilbage igen. Så lad os se, om jeg kan lave et sejt spil. Så jeg kan lave mit eget skin. Hvad tager man smule? Endelig gjorde jeg det. Den her kalder jeg for Ronaldo-film. Der er en til Ronaldo-film. Thank you.
stykker. Ja, hvis man skal vinde titler, så skal man have mere ledet kvalitetsspillere i truppen. Heldigvis er alle spillere med vores klub også gode spillere. De er på toppen for 5. år i træk. Det er en ny rekord. Tid til fest i Lagos i Nigeria, og hans femte titel på stribe kom i hus takket være 6-0 sejr over Voldsborg, og til stor glæde for de alle lige fans. Jamen, farvel, folkens. Farvel.